Hej alle sammen, og velkommen til min første YouTube-video. Eller vores første YouTube-video. Vi er lige begyndt på YouTube. Det er meget nice faktisk. Og jeg må meget godt se den her video helt til slutningen, fordi vi er top professionelle til at være i ringen. I går, Emil? I går, Emil? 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 Der kommer noget galt her. Jeg synes ikke, YouTube-videoen skal lige... Vi begynder først lige nu af. Emil? Har du det? Jeg har tændt den. Så de kunne nok ikke lige høre dig. Okay, ja, vi begynder sådan nu, fordi vi kunne ikke lige høre ham. Det går nok. Men bare roligt, hvis den her video er nok blive god. Vi har faktisk lige begyndt at lave en her kan vi måske til at lige sige faktisk et bandeord, men det er fordi vi tænker, at det er ikke godt at lige sige bandeord i en YouTube-video. Det kan godt være, at vi kommer til at sige noget, uden vi lægger mærke til det, men I skal bare ignorere det. Men ellers så håber jeg, at vi nyder det. Og hvis I ikke har en god, hvis I ikke har en god vinkel på selve YouTube-kanal, sådan det må man ser på, så må I bare undskylde det, fordi... Det er fordi, at han har ikke et normalt kamera, og han er nødt til at filme det over sådan. Så derfor kan vi ikke filme det helt ordentligt. Men jeg tænker nok, at nok skal vi nok... Det går nok. Hvor skal vi lande henne? Jeg tænkte, kan du huske det, hvor vi kørte ned? Nå, det her. Det er fint nok, hvis der ikke er så mange, der ser den. Det er vores første video, altså respekt. Ja, men velkommen til den her kanal. Altså, den hedder ikke lige vores navn, men jeg skal nok ændre det, fordi det var faktisk meningen, at den skulle have været med nogle andre, så jeg skulle have lavet en med Emil på et andet tidspunkt, men de andre, de måtte faktisk ikke, så derfor tænkte vi, at det bare kunne være os to i stedet for. Det gør? Ja, det måske... Ja. Emil, måske vidste du faktisk ikke, at det skulle være med nogle andre, men det er fordi, jeg havde nok forventet, at de med måtte. Fordi det var faktisk dem, der havde spurgt mig. De havde spurgt mig... Hvad? Jo, han måtte godt, men han gad kun med de andre. Så det er sådan lidt... Han gad sikkert kun... Han gad godt, at de andre kunne være med de andre. Damn, jeg blev allerede skudt på her fra starten af. Nej. Gør jeg i hvert fald ikke. Jeg blev spammet overalt. Der har jeg fundet mælk. Nej, jeg blev lige akkurat ramt. Han står op langt væk fra mig. Nu lander han på mig. Han har ikke så godt aim. Det var bare lige fordi, at jeg ikke kunne se ham. Hvor var han overhovedet henne? Jeg kunne ikke lige se ham. Ej, jeg dør også. Okay, ikke tage af det der. Okay, det var faktisk... Vi tager lige et game til. Det bliver vi nødt til. Ja. Har du allerede en lektie, der går den? Ja, det er fordi, jeg fandt en værts bedst. Nej, det er ikke så godt, det der, Emil. Ej, okay. Som jeg sagde i sidste video, fordi det er lige glemt. Jeg plejer at spille på PS, og det er Mons. Mig og min ven, Victor, som også er Johans ven. Vi har qualified et tournament 2 gange. Ja, men hvis jeg spiller på computer, så er jeg dårlig. Nej! Der var lige noget for ned på mit gulv. Men jeg har det. Sådan der, nu har jeg lov at op. Det var så lidt, at jeg godt kunne tage det på is. Okay, det der jeg sagde før, men det lød meget som om jeg blærer mig. Men det var ikke sådan men. Det er bare lige for at vide, at hvis jeg tænker, hold kæft, han er en ringe mongol. Ej, nu kommer jeg til at tale grimt, undskyld. Hvis jeg nu tænker, han er ikke god. Og det kan godt, det må jeg ikke lige. Det var faktisk dumt sagt, det der. Nej, din far klipper det bare. Eller... Ja, men please subscribe til Ken. Ja, vi går godt. Emil, vi vinder. Ja. Hvis vi ikke vinder, så ved jeg ikke, hvad vi gør. Så taber vi og kommer på en anden klasse på grund af, at de følte party.
Må jeg nu sige noget til jer, der spiller Fortnite, det er mega godt. Lad være med at third party, det er ulækkert. Ja. Det kan godt være, at jeg ser, om han gør det. Det er fordi, vi er top professionelle til at blive reportet, hej. Vi kender det allerede, hej. Vi har prøvet det før. Ej, jeg synes, jeg har ikke prøvet at blive reportet, men jeg har ikke engang prøvet at være tæt på, fordi der var en eller anden, fordi der skete et eller andet bug i et spil, og så lignede det, jeg hackede, men det gjorde jeg ikke. Ellers var det bare, fordi jeg var god, hej. Nej, okay, det var en joke. Det er god. Det er bare fordi, vi er gode, altså. Jeg er ikke så meget for det, hej. Og det lækkede, og du vandt stadig. Det er jo... Det er alt. Men jeg synes, det er dumt at være. Hvis I prøver at hacke, det er så dumt. Hvis I tror, at I kommer til at vinde, det altså, hvis I ser Ultra Gaming, jeg gør lidt. Ja. Så fortæller det faktisk i en video, hvor de siger nogle steder, hvor der er nogen, der bliver reportet, fordi de bliver hacket. Og det sker så hurtigt, fordi man kan let se, hvis der er nogen, der hacker. Man kan se det, hvis det vil jeg kunne se. Måske er det svært, men der er mange, der bliver sådan, du bliver hurtigt opdaget. Vi anbefaler jer bare at lade være. Ja, det var altså, spiller til så god du er. Altså, og jeg kan slet ikke forstå det, hvis man er god, at man gør det. Det er det, der for eksempel nogle professionelle, der har gjort, der faktisk har. Hun taget i det, og så er de blevet reportet, og så skulle vi... Det er bare ikke godt at gøre det. Det er så dumt. Du kommer til at fortryde det hele dit liv. Fordi det kan faktisk være, at du kan ikke spille Fortnite på din account i 2 år. Det er sådan at der nogen, der bliver reportet så voldsomt. Ja. Og hvis du spiller i tournament, ikke så er det nærmest noget af... Ja, men det kan godt være, at den her YouTube-community, den kommer ikke til at vare så lang tid. Nej, fordi vi havde en aftale med hinanden. Nogle af vores venner. Og vi filmer faktisk 7:30 lige nu. Gør vi? Øj. Okay. Ej, klokken 7:30. Ej, 18. Er det 18? Ja. Ej, det er ikke så vildt, fordi det er jo fredag. Ja. Så men hverdagsaften, så har det været lidt noget andet. Ja, og alligevel ikke. Altså, i hvert fald i forhold til mig. Ej, jeg går måske lidt tidligt i seng, men det taler vi ikke om. Det er meget barnligt, det. Bare lidt okay. Det må jeg lige. Emil, vil du komme? Kan du godt den her nye film, der er kommet med den der vilde robot? Ja. Jamen, prøv at se, hvad der er her på den her cykel. Oh my god. Det er personen for den nye serie. Nej, jeg ved ikke, om det er serie. Hvad fanden det er? Hvad sagde du? Personen, der er ikke nogen person. Nej, men jeg mener, den her nye film der, den vilde robot. Der er sådan en med robot, det er den samme robot, tror jeg. Det ved jeg ikke, men det ligner det da helt vildt. Gør det ikke? Der er mange af dem, der er med. Hvad er der, far? Ja, kan du hygge dig? Jeg troede, han sagde, at vi skulle stoppe med, at vi skulle slukke nu. Sådan det havde været lidt, fordi vi nærmest lige begyndt. Der er en komme. Må jeg se den? Jeg har et knap. I skal ikke tage, at vi snakker så meget. Altså det sådan lidt, vi er sådan lidt... Altså, jamen, der er sådan noget som Mutex. Altså, de snakker jo faktisk okay meget. Og det altså, jeg ved ikke om altså, du har faktisk en pointe, Emil. Det er ikke godt, hvis man ikke snakker. Så er man så er man fucked up, hej. Det er fordi, så det dig, du må give dig råd, hvis I skal have en YouTube-kanal, så må I gerne snakke meget, men I skal ikke snakke om alt muligt mærkeligt. Fordi det er der ikke nogen, der som siger. Hvis de bare snakker sådan, ja, sådan bare, ikke noget, der er kedeligt, heller ikke noget, der noget fint nok, så tænker jeg, at det nok skal gå. Og skud ud til med sådan noget som med Nicky Topgaard og Alexander Husum. Hvorfor? Fordi det var dem, der interesserede mig for at lave YouTube. Jeg ved ikke med dig. Jamen, Mika. Hvad? Der er sådan et dansk ikke-skilt her, så jeg prøver at være med. Jeg grittier lige foran det. Ej!
Hvad laver du? Jeg faldt ud over... Jeg dansede foran dans ikke skilt, og så faldt jeg ud over kanten. Ja, I know. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg fløj bare ud over kanten. Nå, men det er fordi, man må jo ikke danse. Så hvis man danser derinde, så kommer der en eller anden ting og skubber dig ned, eller hvad? Ja. Ej, det vil jeg gerne prøve igen. Jeg har 2 medkits. Ja. Ej, Emil, vil du med til at prøve? Nej, i hvert fald ikke på samme tid. Så dør vi. Det har været lidt dumt. Ej, det var grineren, det der. Det vil jeg gerne prøve igen. Johan, det har været sådan i 100 år. Ej, det vidste jeg ikke engang. Jeg har bare set andre folk danse der foran. Så tænkte jeg, at de finder ned, og det var andre. Bossen spawnet. Jeg har lige prøvet at komme herned. Gjorde den? Så jeg kommer lige ned til dig på en eller anden sjov måde. Ej, for helvede, nu fløj jeg ud over igen. Ej, nu kommer jeg til at bande igen. Ej, undskyld. Ej, det må jeg... Øj, dagen. Du skal ikke tage dig noget, bot. Ja. Nej, den når at se dig, Emil. Ja. Så jeg kan godt lide, hvor langsom er. Jeg har ikke engang gjort den. Okay, vi ses. Ejo. Jeg har ikke engang gjort den noget. Jeg var bare der, hvor du var. Altså, alle mennesker skal have lov til at være her, bot. Være nede i verden. Alle mennesker i verden skal have lov til at være sted i verden. What's up? Ja, what's up? Jeg er fuld blot dude. Oh my god. Jamen, hvad er det, der sker lige nu? Nå, er det... Okay, Okay, er det ham, der... Nej, nu stopper han. jeg går. Det er alligevel kun en SMG, han giver. Må jeg få den? Dræber du? Ja, vil du ikke gå med til det? Okay. Så skal jeg... Eller hvad? Okay, shit, han er klar med ham. Jeg har medaljer. Nej, jeg faldt ned. Nej. Og det var ikke ved dans ikke skiltet. Jeg faldt bare ned. Yes. Det ved jeg godt, de har set dig, de der mærkelige ting. Ja, nu. De flyver mod dig, Emil. For satan. Ej, det skete ikke lige det der. Der døde jeg. Ej. Oh my god. Ej, det var lidt... Okay, det taler jeg ikke om. Skråstreg. De bedste noobs. Det sker. Altså, hvorfor så jeg ikke det ske? Ej, nu lægger det på min. Ej, det er jo lidt mærkeligt, det der. Lægger det? Lægger det ikke også på din? Jo, virkelig. Mosh. Jeg er drukket bag. Men det så jeg godt. Nå, fordi det lægger på min. Jeg tænkte, den plejer det ikke at lægge sådan. Den her kan jeg bruge, når jeg kommer i live. Det plejer aldrig at lægge på min. Altså, det plejer at lægge på min. Altså, min det lægger kun fordi det er din, der lægger. Ombord. Det giver ikke mening. Jeg troede bare, det var min, der var lidt fucked up. Fik alle YouTuberen det? Det tror jeg, fordi det plejer. Du fløj bare væk. Okay. Jamen, det er mega sjovt, det med, når man danser foran et dans ikke skilt, så dør man. Ja, det er meget sjovt, fordi det har været der hele sæsonen. Det vidste jeg ikke. Jeg havde ikke set det. Der er kun ét skilt over det, siger jeg. Og er det der skilt? Yay, en eller anden dims, jeg ikke kan bruge til noget. Jo, det kan faktisk godt bruge den. Jeg sagde det bare for sjov. Hej. Okay. Synes, Emil, synes du det er irriterende, når folk egentlig siger Sigma, bare lige for at spørge? Ja. Sigma! Det er en joke. Nej, jeg kommer, ja. Jeg kan ikke engang komme igennem den her væg. Kan jeg sige sådan noget? Jeg skal lige vide noget, fordi det her tror jeg heller ikke, du ved. Ikke tage den ting op, som jeg lægger på jorden for at give os shield. Det ved jeg godt, jeg kender den godt. Okay, men jeg tror ikke, du ved det her. Ja, okay, der er kun én tilbage, og hvor irriterende. Hej. Så går vi herover. Og så bliver den helt fuld igen. Gør den ikke? Jo. Ej, Emil, det lyder helt for mærkeligt, det der. Jeg håber ikke, I ved derude, hvad det betyder. Men,
Jeg synes, min største drøm, det var faktisk nogle af de mest populæreste YouTubere, de så Ja, og så giver den der mega godt loot. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Den burde være ikke finde. Jeg kan ikke finde den der. Den burde være fuld. Where are you? Nå, du er derovre. Er du fuld, lille ven? Hvad? Hvad var det? Der var en eller anden sky, der fløj over os. Hvad var det? Shit, var der en sky over? Der er der andre personer, Emil. Ja, det er en kantana. Nej, Emil. Kom så gasten der, ved du hen. Nej, det er Kantana, vi skal hjem. Jamen, så dør vi jo, fordi folk, der ikke engang har aim, kan nakke os med. Vi kan fake party. Okay, skal vi ikke 100 p? Jeg har ikke så mange skud som min A, så jeg bruger faktisk lidt min SMG lige nu. Vi kan fake party. Har de set mig? Ja, du kan ikke komme mig. Har drinkpølser. Jeg har skadet ham for 50. Ja, jeg skadet ham for lidt over 100. Hvad? Hvordan man... Mit aim var fucking skræd. Ej, shit, du var lidt skudt. Jeg har mange skud nu. Der. Pas på, han har en kæmpe. Det er meningen, jeg har styr på det her, Emil. Reload. Det er meningen, at han skal komme ned til hans mate og redde ham. Bare lidt så dit efter det her. Nu kommer han. Jeg ramte en gang. Jeg bruger en slipper kantana på det. Nej. Oh my god. Det er... Nej! Det er helt ærligt også op. Nå, var det det? Synes du, for at være side mod dem, som der aldrig bliver vores fans, eller måske bliver vores fans, skal vi så køre den videre, eller? Altså, jeg vil sende til lobby. Okay, skal vi refund til lobby, og så stoppe det her, og så lige sige farvel? Okay. Men, okay, husk at like og subscribe, hvis vi slukker her. Jamen, vi ses så alle sammen. Bye bye.